velkommen til kokkeskolen. Mit navn er Brian Brygner. Nu vil jeg lave nogle kleiner med kardemomme og citronskal. Så hælder jeg lige alle tingene i. Smør, mel, sukker, natron og æg, kardemomme og citronskal. Så kan jeg lige hjælpe den sidste. Så har jeg sådan en dej her. Put den lige på køl, så den er lidt kold, så den er nemmere at rulle. Så har jeg så en kold dej, jeg lavede tidligere i dag. Jeg drysser lidt mel på her. Jeg ruller sådan på kryds og tværs. Jeg ruller cirka ned på en 5 mm. Så kan vi bruge et pizzahjul. Kan vi lave nogle strimler. Lave lidt hak i midten. Så tager man enden og vipper ind. Så har man en lille klein. Enden ind. Man kan selvfølgelig lave den størrelse, man har lyst til. Personligt kan jeg godt lide sådan små hapser. Så skal vi have gjort olien klar. Så olien skal jo cirka være de der 170 grader. Så er olien ved at være klar til at stege kleinerne. Så fylder man kun lige på, så de kan være der. Det er gylden på begge sider. Man skal passe på ikke at have for varm olie, så de bliver hurtigt brune, for så bliver de ikke bagt indeni, så kan det jo stadig være rå inde i midten af kleinen. Så. Jeg tror, det er færdigt. Så kan vi lige op og trykke bag herover. Så er kleinerne kolde, og så vil jeg lige dekorere dem med noget florsukker.